Kører vi? Ja. Jamen, måske du ikke skal ryge. Altså, det er til børn. Ja, okay. Ja. Hej, jeg hedder Rasmus, og jeg søger ind på DR Talenthold 2013 ved BAU. Og derfor har jeg valgt at se, hvordan... Derfor vil jeg undersøge, hvad der skal til for at lave rigtig godt børnetv. Så jeg har lavet en aftale med nogle børn, som jeg skal ud og snakke med. Det må være her. Og så har jeg også lavet en aftale med nogle fagfolk, hvor man skal ligesom kunne kravle, for man kan gå. Det er også derfor, vi står her i dag på Nyhavn. Fordi jeg kender Sofie, som har lavet en masse af børnetv for Danmarks Radio. Og hun bor lige herovre. Kom med. Har du en aftale med hende? Ja, selvfølgelig. Jeg kender hende helt tilbage fra folkeskolen af. Nå, okay. Jeg glæder mig lidt til at se hende igen. Jeg sagde bare, at jeg vil komme her omkring her ved 12-tiden, så jeg tror, hun venter mig deroppe. Så går vi bare ind. Så må det være her. Det forstår jeg ikke. Hvad så? Jamen, der er ikke noget, jeg kan ringe på. Bas. Nå, yes, det. Altså mig og Sofie, vi er så tætte, så det ikke... Altså, jeg kommer bare og går, altså jeg har... Vi endda taler om, at jeg også skulle have nøgler til hendes lejlighed. Det må være... Jeg tror, han banker lige på. Hej, Sofie. Hej. Hej. Anders, Lang tid siden. Anders, ja. Godt. Hvad? Må jeg lige komme ind? Altså... Jeg har lige kamera med i dag, fordi at, jeg søger ind på DR Talent. Ja. BAU her, 2013. Ja. Og så tænkte jeg, så vil jeg lige få nogle gode råd af dig, hvis du har tid. Har du 5 minutter? Anders, ved du hvad, det passer rigtigt. Det er Rasmus. Ja, Rasmus, kan du ikke huske mig? Gymnasiet. 3. ende. Nej. Musikklassen. Dem gik jeg jo samfundsfaglig, så... Ja. Altså, du kan ikke huske? Nej, altså jeg har ikke så meget tid lige nu. Jeg sad der tæt ved Rygergården, jeg sad til det vingede tid. Nej, okay. Nej. Du har ikke 5 minutter. Hvordan er I kommet ind? Der var åben. Jeg tænkte, du sagde, du havde en aftale. Det er vildt pinligt. Der er der. 5 minutter. Det er 5 minutter rejse om. Jeg er sgu travlt. Altså, ja, jeg okay. skal der er woman ringer. Ja. Skal til interview med dem. Men tak for det ellers. Ja. Det var sødt af dig. Ha' det godt, Anders. Rasmus. Hej. Hun har ikke tid i dag. Hun vidste ikke, du kom, Rasmus. Det var fandme pinligt, det her. Det er også skidt om det. Nu prøver vi at opsøge børnene. Kom i børnehøjde, ikke? Nu går vi i børnehøjde. Nu er vi jo på vej for at finde et barn, som kan hjælpe mig med at finde ud af, hvad er godt børnetv. Og det er det, hele dagen handler om, kan man sige. Så vi går bare på jagt. Undskyld, må jeg spørge dig om noget? Ja. Jeg vil gerne høre, hvad ser du i tv? Ser du Ramasjang? Ser du Lille Nørd eller Herr Skæg? Nej. Jeg ser mere sådan noget Paradise Hotel. Paradise? Ja. Er der andet noget... Ikke noget børnetv? Ikke noget? DS? Nej. Ja, Paradise. Jo, Paradise helt sikkert. Det er swag. Hvad gør du så nu? Det ved jeg. Hun er for gammel, hende er jo. Vi er nødt til at finde nogen, der er yngre. Jamen, ved du, hvad du skal spørge dem om, hvis det er? Ja. Selvfølgelig gør det. To sekunder der. Undskyld, må jeg spørge om noget? Ja. Ser du børnetv? Ja. Sådan noget som Ramasjang eller... Ja, jeg har lige været til casting på et Ramasjang-program. Okay. Det er dobbelt. Okay. Hvad er det? Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Du skal da spørge om noget mere. Jeg ved det ikke. Rasmus, Nej. du skal da spørge om noget mere. Rasmus, jeg har virkelig ikke mere tid i dag, og jeg synes, det var vildt umoden, du løb. Ja, men du ved, jeg gik i panik. Jeg ved ikke, hvad jeg skal snakke med om. Nej, men det synes jeg lidt, du skal finde ud af. Nu har jeg bare brugt en hel dag sammen med dig, og det er bare gået galt. Ja, det kan jeg også se. Men altså, du skal tydeligvis lære at snakke med børn. Altså, det kan du jo slet ikke.
Men det er det, jeg skal lære. Altså det der... Det... Ja, det er godt. Det kan du måske... Det kan vi ikke bruge det? Du tykker lige i munden først. Ja. Det er ikke her. Kører vi? Ja. Okay. Jeg vil rigtig gerne lære at lave børnetv. Som I kan se i dag, så gik det ikke sådan helt vildt godt. Så derfor håber jeg virkelig, at jeg kommer til samtale ved BAU Talentholdet 2013.